Vi vil nu lave et survival game. Til jer derude. Måske det er en god idé, at jeg lige gør op til lagen. Det må gerne lige være lidt cheater. Alright. Let's do this. Hvad for det bedste skal vi have lidt... uld allerede. Måske skulle jeg lige sætte musen lidt. Okay. What's up, guys? This is Rasmus and Mathias. Så, ja. Yeah. Vi vil lave nogle serier. Jeg regner Mathias. Altså bare ikke, måske i dag. Vi har været oppe i nat, så... Okay. Det kan være måske senere, der kommer en anden ind. Måske. Hvor vi måske får en ekstra en. Ja. Men skal jeg ikke lige ringe dig op på Skype, man? Så kan vi bedre tale sammen. Og jeg ringer lige ham op på Skype. Så... fuck, en klam ø. Der skulle da ikke have nogen træer på den her klam ø. Men fuck det, så må vi bare finde noget. Altså, det skal vi. Det her survival, og vi... Vi er nødt til at lave huset af jord. Ja. Er I på øde, eller? Det ved jeg ikke. Det er klam for. Så er der. Alright, let's ringe op til Mathias. What is up, guys? This is Mathias. Ja, okay. Alright, fine. Her. Alright, vi skal lige have noget for, så vi kan have en seng, tror jeg. Ja, det er det samme. Måske kommer vi også til at play... Nej, kommer måske også til at spille World of Warcraft og League of Legends, hvis I kender det. Jeg håber I gør, fordi jeg sagde bare. Altså. Okay. Vi ved ikke rigtig, hvad kanalen hedder, fordi jeg ikke har lavet det endnu, men Musen. Numsen? Nej, den hedder Musen. Det hørte jeg ikke, vel? Jeg har hørt til. Nå, okay. Ja. Så lad os finde... what the fuck is... Hvad fanden laver det der? Det ser klamt ud, hva'? De har lidt... en brønd. Oh my god. Der... Sugarcaner. Det er da bare underligt. Okay. Der er træer! Træer! Den... Nej. Altså jo, hvis der er meget, meget, meget dårligt. Hvis der er et eller andet sygt dumt sted. Jeg kan stå lige der, mig. Fail. Måske skulle vi også lige have tænkt på at tage noget mad her. Hvad? Okay. Puha. Det var kraftedeme ikke tæt på. Okay. What the fuck? Jeg har ikke mulighed til at slå mit græsstrå. Underligt. Alright. Der går, der går. Og jeg kan ikke... Fint nok. Jeg tror lige, jeg laver noget underligt træ. Det der skal... Sådan der. Og så kan vi lige bruge... Måske skulle vi også... Jeg tror lige, at lave en økse. To. Bare to. Det har jeg nok til. Oh yeah, take it easy. Vi kommer sikkert til at lave nogle backgrounds, altså med min warrior, ikke? Det bliver en blandet kanal. Bare en gaming kanal, altså. Det er bare sådan... Ligesom PewDiePie! Er det rigtigt, Mathias? Okay, her, Marcus, har du en klam... Et eller andet chokoladeskål. Eller ikke en skål, en økse, mener. Det ligner chokolade. Gør det ikke, Thomas? Men ja,
Altså Mathias, han har ikke spillet i World of Warcraft i lang tid, så han er kun level 88. Ja. Men han har til gengæld 25 i LOL, League of Legends. Nej, ikke 25, det er jo en guild i World of Warcraft. En grotte! Eller, hvad fuck er det her? Hvad? Det der giver ingen mening. Et eller andet flyvende kød. Nå. Baby. Ups. Men det kommer til at være, altså, vi er 3, der hedder Mathias, Rasmus, Thomas. Altså sådan. Men Thomas er 100% på, han kommer med i League of Legends. League of Legends, mener jeg. Er det rigtigt, Mathias? World of Warcraft, det kan han også med. Han har en... Ikke 90% nu, heller ikke noget. Men jeg har 3. Og det er ikke fordi, jeg vil blære mig, jo der. Oj. Så, men i dag har vi ikke sovet, vel, Magnus? Ja, 24 timer har vi kraftigt været oppe, og vi købt masser af energi, og altså, energi, vi køber XP, nej, det tror jeg ikke lige. Så, ja. Så er vi bare lige i gang med at tage noget. Så tænker vi, nu vil vi lave et eller andet, fordi vi keder os. Så bare lave det background, det er kedeligt. Når jeg ikke har pocket healer. Nå. Klam bærme. Back. Klam æg. 7 høn, der er lagt æg, mand. Fuck, de der fugle, jeg har spærret dem. Nej, nu vil jeg dø af det der. Kæft, syge fugle, der er lagt æg, mand. Og Mathias, kan du lægge et lagen over dem? Et lagen. Et eller andet døende, et eller andet. Så miner jeg. Eller miner finder nogle ting. Ja, det var flot, Rasmus. Meget rigtig godt. I starten, så putter vi den altså lige på peaceful. På grund af, at, ja. Fordi vi skal jo lige finde nogle ressourcer og det der. Men, ja. Så. Og jeg har et livestream, så hvis I gerne vil se det, så linker jeg det bare ned under. Chatten. Ja, den her, den økse, den går lidt stykke. Nu! Ja. Hvor er god til at regne ud. Selvom det var lidt nok. Og hvor du, Markus, hvor vi trykker på M. Det var lol. Lava. Au, bag, det gør ondt, tror jeg. Eller sætte lidt musik på imens. Vil det ikke være en god idé? Ups. Okay. Let's do this. Okay. Jeg linker bare musik ned under, hvis I vil have det. Au. Og det gør jeg ondt over. Ja. Måske skulle det ikke være så højt alligevel. Bare sådan lige... Sådan, det tror jeg fint. Thomas, er du sikker på, at du ikke vil være med? Hans underlige lol. Der er mange køer her. Nogen, der har noget sten. Eller en, der har du, Mathias, noget sten? Måske skulle jeg lave et sværd i stedet for økse til at dræbe. Vil det ikke være en god idé, Marcus?
Ej, jeg tager en skovl. Nej. En træskovl, uha. Det er også farligt. Der er nogle af de der små børn går med. Nej, det er faktisk en jernskovl. Så, what the fuck? Det tænker jeg lige, what? Eller jern, metal. Fuck det, jeg er ligeglad. Jeg kan bare en ny skovl. Det gik meget hurtigt. Er det rigtigt, dreng? Piger. Har du har guld til en seng? Guld? Guld. Nå, fuck, jeg tænkte guld. Hvad fanden skal jeg på guld? Jeg har 4, 5. Jeg har 5. Så har... Nej, vi mangler et mere. Så har vi råd til 2. Jeg har 3 ud. Nå, fint nok. Så skulle det ske godt, Egon. Og skulle vi ikke egentlig lige lave vores hus, ikke for noget? Jeg er i gang med at sådan noget på tidligt hus. Ikke for noget, hvor er du? Prøv lige at trykke på F3. Kan jeg se, der kommer æg? Prøv at se X. Hvor står det? Hvad står der? Minus 412. 13. 12. 412. 412. Okay. Jeg kommer nu. Bare bliv der. Det er mega smart, man kan finde vej så. Koordinater. Koordinater. Hvad fuck sidder i bukserne? Nå. Au. Au. Nå, ja. Hvad fanden skulle vi ellers lave i sommerferien, man? Erik. Er du ved sanden? Nej. Er du ikke? Minus 413, og min sæt er på minus 245. Minus 245. Minus 245. Minus... Der er du. Der er du god. Bare nedenunder, ikke? Oh fuck. Au. Det er fint nok. Og jeg troede det var uld det der, så tænkte jeg, hvad fanden laver du? Nå, jeg skulle lige til at sætte ind her. Skide godt. Jeg ligger bare her. Chiller. Så laver jeg sådan en ting, altså. Ja. Kom til at kaste op. Sorry. Ej, jeg gider faktisk ikke. Ej, jo. Au. Men måske skal jeg lige spise noget mad. Bare ikke mad. Og det var så tungt, det er lige meget. En dejlig... hvad fanden, det tog kraftedeme ikke lang tid nok. En pickaxe skal vi lige have. Eller vel en chest. Det tror jeg også er en god idé. Jeg ved faktisk, det er en god idé. Det var lige det, jeg skulle bruge. Tak. Ej, jeg vil bare putte flere. Kan man godt brænde en bul. Nå, det kunne være sejt. Jeg tager bare lige 13 træ og brænder det. Bare et. Hvis ikke sige miljøbrug for mere hurtigt. Nej, jeg har gjort det. Okay. Jeg gider ikke stikke, men putter bare sådan en pick op i ned. Måske jeg laver lige en dør. Jeg vil dø sult. Så må du købe en ny sult. Nå. La la la. Sådan. La la. Der er god. Okay. Jeg skal have de resten af 16, fordi man fandt mig. Det er nice, der kommer heste i Minecraft. Ja. Det lyder forkert.
Og her ved pik. Jeg kan ikke lide, når du laver det der. Så lad det være med at kigge. Det kan jeg. Iron. Iron allerede. Iron Man. Hvor lang tid har vi været i gang? Langt. Kan vi se? Kan man ikke se det her? Nej. Også lige meget. Det tager 1000 år. Jeg har taget brightness. Ja, yeah, what the? Det er bare så... Det var fucking... Jeg skal lige se noget på min tidsmand. It's hard to be an instrument. Ja, ja. Daru. Den er der en pakke der. Så gør lige noget iron der. To sekunder, guys. I'm gonna pop some text. Hi guys! Hej Rasmus. I'm gonna pop some penis. Det der fandt det. Nå. Cobblestone her. Svamp. Svamp. Jeg har lavet svamp. Svamp. Hvad er det svamp? Jeg skal bare lige... Det er nødservision. Der er iron der. Der er kul her. Jeg har lige godt kul og bær. Ej, hvor lavet for at bruge på kul. Jeg har brug for kul for at brænde iron. Så først kul. Og så iron. Man kan lige hakke den. Jeg synes, tag den der. Lad bare gå det bare. Jeg taler bare lidt engelsk. Sorry. Det skal ikke engelsk. Hey, der er iron her igen. Okay. Måske skulle det er rigtig godt, Rasmus. Ah, det er... Okay. Så er det rigtig dårligt, Rasmus. Nej. Kommer du herned med iron? Nej. Eller... Nej. Nå, fuck dig de gamle æg med. Nu køber vi en ny bær. Hvorfor snakker du altså om æg og bær? Fordi det er sejt. På hvilken måde er æg og bær sejt? Hey, må jeg lige få 2 cobblestone tang? Nej, det. Her. Kaster vi sten i hovedet. Mange tak. Her er 3. Sejt. What the fuck? Jeg kræfter mig der. Du skal ikke mene, det er dit bær, jeg skal lige til. Hallo? Jeg har lige fundet det, så tager du det fra mig. Så meningen før. Dit, det var sgu da mig, der fandt det. Det tænkte du jo til mig.
gå på Doggecraft, den der klamme server. Ej, det gider jeg faktisk ikke. Jeg vil hellere lave det her. Okay, nå, den har jeg, okay. For. Kul Lotus. Mange tak. Mere kul. Fuck. Nå. Ja, det går sådan nogle gange, når man glemmer sine ting. Det der ikke, det var kraftedeme tæt på mig. Der er lava her. Kul. Hvor der er lava, så er der kul. Og nogle gange diamant. Hvor der er lava, så er der redstone. Sikkert. Au. For helvede! Gammel æg. Det er så mørkt. Så mørkt. Ja. Sorry, dude. Jeg kan ikke komme op. Hvad fanden er det her, du har fundet, dude? Det er en tunnel. Det er det æg. Var det... undskyld. Jeg ved aldrig, når vi brugte det der. Man kan lave en bue af det. Ups. Fail. Der plejer altid at være et eller andet herinde. Jeg kan ikke se noget for ilden. Har du nogle fakler? Ja. Få en. Okay, tak. Der er kul derinde, mand. Det vidste jeg slet ikke. Wow. Shit. Der fik jeg lige et chok der, Mathias. Det blev jeg for græde. Og nu kan jeg godt mærke, at jeg er ved at være træt. Og jeg er allerede 21 kul. Der er redstone. Selvfølgelig, det er vi tæt på leve. Få det til at lyse. Redstone kan lyse i mørk. Ja. Redstone. Det lyder det bare ikke. Rød sten, nå. Okay. Sådan der. Lys. Lys. Du lyder som en 10-årig lige nu. Lys. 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 Kolde. Kolde. Ja, det er godt, jeg ikke hoppede den der stod jo. Og rød sten. Nå, det kan jeg ikke tage. Har du 4 stykker træ? Nope, jeg har ikke engang noget træ. Har det ikke kommet forbi? Jeg er lige ved at spille min pickaxe. Jeg kan næsten ikke komme op. Så er den her vej til at komme op. Hey, men ved aldrig, om der er en kiste. Kom, der er iron. Hvorfor kommer jeg herned overhovedet? Du hoppede bare ned, sikkert. Ja, det gør jeg sikkert. Det gør jeg altid. Yep. Ah. Der er meget her. Magnus, hvor meget iron har du? 20. Jeg har... Nej, 28 nu. Fuck, det går hurtigt. Lad os så se, hvad der er herinde. Det var dernede, jeg var. Der var ikke noget.
fik en flint. Parkour. Åh ja. Kold. Sådan der. Hej Rasmus. Bro day every day. Sikkert. Men lad os se, hvad der hænder. Det er kul selvfølgelig. Hvad skulle der ellers være? Guldrødder? Ja. Der er ikke guldrødder her. Det er jo en chest måske, men ikke her. God damn it, jeg skal tisse med en uge. Nå ja. Så vi må skynde os at lave en lang en i dag. En lang en. Ikke misforstået det. Jeg var bare misforstået helt vildt meget. Det gør jeg bare. Det er vi vant til. Det. Måske skulle gå op igen. Og jeg har en stack kul. Jeg har ikke nogen crafting til mig, seriøst. Hvor fuck er den crafting pick? Hallo? Så må jeg bare fucking lave en af det. Crafting. Nej. Okay. Jeg bliver lidt. Prøv at se, om jeg kan finde noget kisteværk ting. Den her. La. Selvfølgelig. Sand. Eller det håber mig. Hvorfor ikke? Overlever. Chiller. Okay. Flotte muser. Jeg tror ikke, de er flotte. Firkantet. Som altid. Som altid. Simpelthen noget herinde. Ja, der er altså ikke noget derinde. Kom her! Nej, der er heller ikke noget. Der er dumme lava her. Det her er ved at ryge ned, så det gider jeg helst ikke. Jeg skal til på igen. Ja, det tror jeg ikke,
jeg tager chancen, hvis jeg nu dør. Det gider jeg helst ikke. Der er en læbepille. Nej, der er. Jo, der er faktisk 2. Så det er sammen. Ja. Så gør det på den gammeldags måde. Og finde dyr. Failede jeg. Jeg skulle næsten tro, der er dyr her. Jeg tror, det er der faktisk også. Eller nej, det var det ikke, så det gider jeg faktisk ikke. Det lignede det. Det var bare redstone. What the fuck er det her? Det er et æg, det ved du godt, ikke? Hvad snakker du om? Æg. Det er ikke det, jeg snakker om. Det er det, jeg snakker om. Okay. Snakker du altid om? Nope. Fucking flere læbepille. Alright. It's not called being gay, it's called being badass. Ja, det kommer også bare lige sådan. Det er sådan rigtig spurt. Jeg ser blup, men okay. Jeg kunne kræfte mig også op, så. Har du fundet huset? Nej. Prøv at jeg kan finde det. Det var det, ikke? Hvorfor gør du det kreativ? Fordi der er lava nede under os. Shit, for mange blokke. Der er huset. Eller... Ja, det var huset. Så er jeg tilbage. Dejligt. La. Tak, du skoven. Klokken er kun 3. Cirka. Så er vi fandme game over mange timer i træk. Ja. Ej, blabus. Bitch. Nå, jeg tror bare, vi skal slutte herfra, ikke? Oh shit. Nå, see you later, guys.